Hej, mit navn er René Hansen. Jeg er tekniker her hos Autocentro, og jeg vil i dag vise jer nogle ting, vi kan gøre med vores bil, så den bliver mere vinterklar. Angående vores vinterdæk skal vi sørge for, at de er rimelig friske. De skal helst ikke være ældre end 4 år gamle. Mønstret skal også være i orden. Lovkravet siger 1,6 mm, men det duer ikke på et vinterdæk. Vi skal op på minimum 3 mm. Hvis vi har en god dansk 20'er, kan vi måle dækmønstret ved at sætte det ned i her. Her der er ikke så meget dækmønster på. Hvis man får den op til den kant der, så har vi i hvert fald minimum 5 mm på, og så er vi rigtig sikre på vejene. Dæktrykket skal selvfølgelig også være i orden. Nu når det er blevet vinter, er det også ensbetydende med, at vi kører i de mørke tider. Derfor skal vi sørge for, at al vores lys virker på bilen, og vores reflekser de er rene. Det der er vigtigt på de nye biler, det er, at baglyset det tænder. Husk nu at tænde de baglygter. Om vinteren er det også vigtigt, at vi får tjekket væskerne i motorrummet. Det, der specielt er vigtigt, er vores kølervæske. Hvis bilen er serviceret hos Autocentro, er det selvfølgelig ikke nødvendigt, men hvis du er i tvivl, kom og få frostvæsken tjekket, så det ikke fryser til. Ligeledes jeres sprinklervæske, sørg for, at det er frostsikret, så beholderen ikke springer. Når det nu er blevet vinter, og vi skal ind i vores bil, bruger vi naturligvis for fjernbetjening. Hvis fjernbetjeningen ikke virker, så skal vi bruge vores dørlås. Den skal vi smøre på grund af frost, hvor vi sætter vores låseolie ind, trykker en lille smule, tager den ud igen, bruger vores nøgle og arbejder lidt, så er den smurt. Vores dørlister kan også binde på grund af frosten. Det der er vigtigt her, tørt gummilisterne godt af med en klud, så de tørrer. Brug en silikonspray, spray stille og roligt silikonspray på og gnid det ind i listen. Når vores forrude er fyldt med sne og frost, bruger vi selvfølgelig en isskraber og ikke alle mulige dumme ting, som vi rids forruden. Viskerbladene vil gerne sidde fast. Lad være med at hive dem op eller begynde at aktivere dem, så ødelægger I både viskebladet og visketrækket. Derimod tag en lille smule lunkent vand og hælde over, så løsner det sig. Når vi kører ud i trafikken, og hvis der skulle ske et uheld, så er det vigtigt, at vi har vores sikkerhedsvest med og vores advarselstrekant, som skal være i bilen. Er du i tvivl om punkterne eller ønsker hjælp, kan du trygt henvende dig til Autocentro i Rødby, Nykøbing eller i Vordingborg.